Hej, dreng. I dag vil jeg gerne fortælle en lille historie. Den startede sgu med, der var engang en klam dreng ved navn Joko. Han var en stor fan af Lars Løkke Rasmussen. Hver gang han sad og hørte i tv'et, og han. En dag gik han rundt i København og kedede sig. Jeg ved ikke, om han først skrev det. Jeg mente, han gik en gang rundt i skoven. Så han et får. Han fik en underlig lyst til at rape det. Så gjorde han det. Så han en hund, og den rapede ham. Lars Løkke Rasmussen, han var en klam ged, som havde en klam lille møgluder henne i hjørnet. Slut brudt med sender. Hvis han er en ged, hvis han er lemmer, hvorfor fanden har han